Hvilke detaljer. Det er bare rigtig, rigtig flot lavet. Ja. Fat i bolden igen. Så er han gået udefra med venstrefoden. På Vinter. Dårlig aflevering. Ja. Og også efterfølgende af Amon, så går det stærkt. Suzuki, der skynder sig. Der er 4 mod 2 nu. Er det Sebulonsen? Ja, så skal han lige tage bolden til sig. Og så når de hjem. Lyngby, der susker de lidt. Masser af fart i omstillingerne. Det fik vi også et bevis for der. Suzuki. Så er han voldet igen her. Det er glimrende ting. Suzuki sparker på det lange hjørne. Og Jannik Stork, som lige akkurat får den der rodet til sig. De skal op i gear. Lyngby. Ja, der går det altså for stærkt. Prøv lige at lægge mærke til, at det er altså fremragende spil 1-2, og så kommer spil på 3. mand. Og der kan man jo sige, ja, for han er bare hævet 20 cm over jorden der, så når Jannik Stork altså ikke få fat i den. Han får lige fat med det. Ja, der er for god plads der centralt. Bundgaard spiller den fint videre. Marta smed den væk. De er lidt mere hurtige, så meget til. Så kunne jeg ikke nå. Altså en quarterback. Det er også det, ja. Bishop ruller den under fodsålen. Han har i hvert fald også selv til. Det er godt lavet ellers. Det er en ung mand med gå på mod. Ja, i den grad. Gilland. Altså, aflevering igen. Gilland tager sig ind. Kvistgaard, han løber altså og tager sig til siden. Ja. Kigger også ud mod Bing. Han har været involveret i et eksempel på den fart, der er i Brøndbys hold. Spark til Suzuki. Se, hvor Magnusson begår det. Den manglede også lige til olie. Ja, det giver et hjørnespark. Ja, de er heller ikke gode for sig selv, Lyngby. Nej, de har sjusket meget. Det kan vi ikke tale os fra. Nogle positioner, vi ikke havde troet selvfølgelig lige med det samme, men jeg er efterladt med, at spillerne hænger i, men vi skal lige have bedre fat i vores struktur. Tak. Bedre fat i struktur. Pins smadrer den ud. Det er altså flot spillet. Også af Svarta overlader den til Suzuki. Jeg synes, der bliver grebet fat i ham. Nej, det gør der da også. Ja, gør der ikke det? Han fløjter ikke engang. Nej. Det synes jeg er en fejl. Han stod ellers godt placeret. Sandy Butros. Ja, han fortsætter med at rulle den under fodsålerne. Daniel Vass. Suzuki. Der er ikke plads til at få afskud. Jeg ved ikke, hvad der sker der. Det er nærmest sumobrydning, eller? Nej, jeg tror simpelthen, altså nu skal vi jo ikke grine af, at der kommer til skade, men altså jeg tror simpelthen, han sparker i jorden. Lad os prøve at se. Der. Ja. Men altså, der er da en forseelse. Jeg synes, han bliver skubbet i ryggen. Gør han ikke det? Det er Sever Magnusson. Det gør han da. Der bliver det. Finson. Han ryger ind på centrale midtbane, og så er med Leine nu som venstre bak, så de kun spiller i opspil med 4 mand i bagkæden. Det kan vi lige holde lidt øje med. Ja, vi så det også i de 2 første kampe i sæsonen. Det var den vej. Men der kan i hvert fald godt være tale om, at Pascal Gregor på den afstand som minimum skal ramme kassen. Men Suzuki sparker mod det lange hjørne. Det bliver ikke rigtig farligt. Ja, god bold. For Vash igen. Suzuki. Ja, de står på sidste linje i Lyngby. Det er mener, hvis de trækker luft ind, så trækker de godt nok meget ind. Frederiksen, det er ikke devisen. Det kan det umuligt være. Vash igen. Alves plads til en afslutning. Ja, forsøger som... Men der skal ske noget nu og her hos Lyngby. Nu har de altså trukket nok luft ind. Nu skal det være. Så
gør man det i hvert fald ikke. Dårlig aflevering. Der skal Græker. Så er det værd det. Det er jo trods alt 2 mål, der skal scores, for at det kan batte noget. Og 39 tilskuere officielt på plads til opgøret. Det var en god første halvleg, anden halvleg har været... Ja, men det er jo... Man kan sige, der er jo et hold, der har et godt resultat, som jo ikke skal få 8 meter eller noget den dur. Morgen sparker 100 meter over. Ja, det er en hård sæson for Lyngby, som de står overfor. Det er der ingen tvivl om. Bedømt på de første 3 spillerunder. Offsides, naturligvis. Så man spiller uafgjort med FC København 2-0.